Det er en del af hans fritid, det er en del af hans arbejde, det er en leg. Han er jo i dag 31 år og en af de absolut mest benyttede kunstnere herhjemme. Mikkel er jo så født med den lav kropsvægt, lange, tynde fingre, og har egentlig alt det, der skal til for at være en tryllekunstner. Han er nemt for det. Jeg har lyst til at lave det her de næste mange år. Det er blevet en livsstil, kan man sige. I må ikke smide dem her ud fra Tyskland, selvom der... Vi havde fået mange kufferter samlet med noget forskellige grej i. Det finder han så op på loftet sammen med sin mor og spørger, hvad det her er, og viste meget, meget hurtigt en interesse og fange tingene, hvad det var. Så jeg synes, det kunne egentlig være sjovt at lege med. Man skal bare sige Ola, Bola, gratis cola. Prøv at sige det. Så begyndte jeg at rode lidt i dem, og så kom interessen helt af sig selv, og så blev det mere og mere, og så tog det til. Og så begyndte far så at sige, men vi kigger på kufferterne, når du er klar til det. Og når det bliver varmt, så kan man få aluminium til at smelte sammen. Prøv at gøre sådan der. Ikke sådan der, sådan. Se, hvis man knupper på den, kan du se den er bulet? Så han blev egentlig i en 7, 8, 9 og 10 års alderen meget ivrig tryllekunstner. Og far og søn, vi havde noget at lege med på den måde. Vi byggede det op og synes det var rigtig sjovt. Gør du lige sådan her. Jeg har jo altid været sådan en type, der ikke kunne sidde stille. Jeg har altid været meget kreativ. Jeg er født for tidligt, hvilket gør, at jeg har ikke damp, men jeg har ild i røven, som min mor plejer at sige. Det lød til, at han var faktisk Danmarks tidligst fødte uden problemer. Og det positive, det er jo, at han har 3 måneder mere end andre mennesker, fordi han er kommet 3 måneder for tidligt. Der skal ske noget hele tiden, og den udfordring fandt jeg i trylleriet. Hans første optræden, det skete ude på Sandvig Plejehjem. Det var nogle af de gamle mennesker. Og jeg har været en 12 år gammel, og ja, det var en sjov oplevelse. Det var jo stort, fordi jeg skulle ligesom optræde for alle de her mennesker. Man var lidt nervøs, og det skal man stadigvæk have, den der sug i maven. Men jeg var væsentligt mere nervøs, end jeg er nu, når jeg går på scenen. Og så da jeg var 16-18 år, der overvejede jeg kraftigt at satse på det her i en periode, når jeg var færdig med uddannelsen. Og så er det bare gået den vej siden. Geht's gut, ne? Deutsch? Was ist dein Name? Nein, du heißt Luke Skywalker. Jeg kan godt selv lide at blive snydt på en intelligent måde. Den ene ligger vi her. Hold fast. Prøv nummer den. Jeg vil godt ind og pirre sanserne hos folk. Jeg vil godt have, at når folk har mødt mig, jamen, så går det derfra og ikke kun tænker over det her trick i en dag eller 2, men tænker længe over det. Måske helt til næste gang, de ser mig. Åben. Jeg kan godt lide at komme under huden på folk, og sådan er jeg egentlig også som person. Vi er enige om, jeg ligner ikke en gangster, vel? Nej, men jeg er en gangster. Jeg er bare en ærlig gangster. Vi ses, ikke? Og det er også derfor, jeg har de helt specielle trick, jeg laver. Jeg laver ikke bare... der var du igen, jo. Jeg laver ikke bare standard ting. For mig er det er ikke kun et trick, det er ligesom også et produkt, som jeg skal kunne være stolt af. Og for mig er det vigtigt, at det går dybere i folk. Er I klar? Det er klamt. Så i stedet for at man siger, hov, der var en rød bold, så synes jeg måske, det er vigtigere at gøre noget mere ud af det og sige, hov, der var en rød bold. Så i stedet for at du bare tænker, hov, han havde den i hånden, hvorimod her med ilden, der tænker du, hvordan kan et stykke papir blive til en rød bold? I det øjeblik, jeg sidder og laver det i min hånd, der tænker du som tilskuer, det må være fingerfærdighed, eller han er bare dygtig. Hvis det sker i din hånd, jamen, så tænker man mere. Så i det, at det sker hos dig, jamen, det giver dig en mere personlig følelse af det, og så fremstår jeg ikke som ham den smarte, der kan et eller andet.
Jeg har altid ladet min interesse styre det, og ikke et behov for at tjene penge. Det har bare været en sideløbende gevinst ved det her. Og hele vejen igennem, der har jeg bibeholdt kærligheden til hobbyen. Og i dag, selvom jeg er professionel, så er det ikke i mit hoved er det ikke en profession, det er ikke et arbejde for mig. Det er stadig en hobby. Og det er sådan, jeg altid helst gerne vil se det. Sådan så, at man ikke står og siger, hey, jeg skal lave show nu, og jeg gider ikke i dag. Hvorimod, at jeg vil gerne glædes ved at lave det her. Så det er min måde at holde magien i live. Kunne være fri til at pleje de kunstneriske sider og udvikle sig i det tempo, man har lyst til. Så det er vel målet sådan, som så, at kunne leve livet fuldt ud. Og det føler jeg egentlig virkelig, at gøre.